Omar, mig og mor, vi har bestemt, at du skal have en computer i morgen. Ja, jeg skal far. Tak. Nej, hvad så? Hey, jo, fedt at gå. Ved du hvad? Nej, hvad? Jeg har fået en computer. Ej, hvor fedt. Er den god? Ja, Hvor nice. jeg fik den i går. Ja, det er da godt, man. Ja. Jamen, skal jeg se den så? Ja, du kommer bare hjem efter skole. Okay, vi ses så snart. Ja, ses. Hej. Hej. Men det er meget. Kom nu, det er dig. Ja, jeg kom så. Jamen, okay. Nej, så er mand. Nej, kom nu. Lidt der. Nej, kom igen. Lort. Jamen, for helvede. Du skal skrue på en. Brug den der. Ja. Rasmus, ved Ja. du hvorfor Omar ikke er i skole? Jeg tror faktisk, han er syg. Hvorfor må Omar ikke i skole? Omar! Er du hjemme? Ja, hej. Hej, Mar. Hej. Hvad laver du? Spiller computer? Nice. Hvorfor var du ikke i skole? Jeg var lidt syg. Ej, din snydebas. Vil du ikke spille? Jo, mand. Vi skal spille. Hvad, Omar? Tror du ikke, du skal tabe dig lidt? Det går lidt nedad. Jo, jeg er træt af det der computer. Ja, det kan jeg godt se. Det forstår jeg godt. Slukker det så. Ja, sluk det skidt. Skal vi ikke løbe i morgen? Jo, hvis du kan klare det. Ja, prøv. Ja, okay. Ses så. Vi ses meget. Jo, Omar. Ja. Er du klar til at løbe? Ja. Let's go. Ja. Er du på huset? Ja, lidt. Det kan jeg træt. Træt, Omar? Ja. Jeg synes, det var en dejlig tur. Men jeg vandt jo også, ikke? Ja. Sådan der, Omar. 140. 141. 42. 43. 44. 45. 46. 146, det må jeg sige. Du har virkelig tabt dig. Tillykke. Jeg spiller sgu aldrig computer mere. Nej. Det er der ikke noget held i.